Ret efter at fange nogle kills her på hjertet. Throwing a grenade. Hvor er Pac-Man? Hey, det er inde på floor. Grenade. Jeg ved. Åh, oh, fuck man. Throwing smoke. Født dig. Det er cool. Der kommer nogen hjert nu. De kommer hjert, så kan man lige fortryde det. Oh! At jeg fik ham! Nej! Åh! Hvor er vi her? Høj, høj. Nul! Høj, høj, høj! Åh! Highlight! Bum, bum, man! Fuck, jeg spillede godt, man!